Velkommen til en ny kælderkøbing-video, der denne gang handler om skinnerensevogne fra KPF Celler. Alle, der har en modelbane, kender problemet med skinner, der ikke er rene, og som derfor leder strømmen dårligt. Jeg har fået et par vogne fra et lille tyske firma, KPF Celler, der nu skal testes i kælderkøbing. Der er en grundig tysk brugsanvisning. Og så har vi to pakker med ekstra rensepuder. Her har vi vognen til midterlederen. Den har en god vægt. Og selve armen er også belastet med en vægt. Og her har vi vognen til de to skinnestrenge med to uafhængige vægte. Vognene er forberedte for montage af en overdel fra en standard Märklin godsvogn i 4000-serien, så sådan et par stykker skal der på. Man klikker simpelthen overdelen på. Sådan. Så er vi klar til at starte testen af vognene på anlægget. Vi skal bruge et frisk diesellokomotiv. Det står inde i remissen. Vognene de skal hentes over i togelevatoren, og når det er gjort, så kan vi starte. Nu gælder det så om at komme over samtlige spor. Det giver en rangering af de øvrige tog på anlægget, men det er jo kun sjovt. Vi kan se, at puderne nu trænger til at blive skiftet. De
De medfølgende ekstra puder skæres ud i stykker på 7x25 mm. De er sat på med dobbeltklæbende tape, der kan fjernes uden at efterlade spor. Når man løber tør for puder, kan man lave sine egne puder med rengøringsklude fra supermarkedet samt dobbeltklæbende tape, der kan fjernes. Vi skal nu se, om rensningen har haft den ønskede effekt. Vi starter automatikken på anlægget og ser, om nogen tog går i stå. Ja, indtil nu er der jo ikke nogen tog, der er gået i stå, og de har kørt rundt i cirka et kvarter, og der er i alt cirka 9 togstammer, der kører rundt.